vil gerne leve lidt længere. Du vil leve i hvert fald på fuld tryk nu. We will have to recognize that this is a threat at least at the same level as terrorism. Altså, når jeg tænker på det der klima, så er det jo ikke propaganda. Så er det virkelig noget, jeg er bange for. They discount the problems of the future so much that they almost disappear. Der er vin her til dig, og der er vand. Der er oliven. Hvis vi kunne forestille os, at det her kom i svingninger, så ligesom man følte, at den sidste del af ens liv ikke havde været spildt. Men Ole Larsen sagde engang til dig, som jeg husker, du citerede, kristendommens enige budskab er, at man aldrig skal affinde sig med døden. Det er jo fantastisk. Fantastisk rigtigt, men hold kæft, hvor er det svært. For mig er det der med, at man har lavet alt det, det er ikke det samme som, at så har man lavet nok. Man er stadigvæk underkastet. Morten Nielsens krav om at vokse og blomstre og sætte sine frø, men endnu for ringe til at dø, ikke? Jeg er bange. Det kan godt være, at I synes, at du siger, at det er også. Det vil godt være utåligt, det er også. Det er fandme dyrt på, det er meget svært. Altså, det nærmeste, man ikke kan komme med det, det er jo ligesom at, uden at have begået noget kriminelt, og så sidde på dødsgang. Fantastisk. Nu er vi med sejlad. Kærligst til alle, Anne og Svend. Er det godt? Ja. Jeg synes, det er så helt godt set. Det minder lidt om en elefant. En sød måde. Det er du også. Nej, jeg mener om giraf. Jeg vil lige giraffe. Både år. Ja, hvis du både år? Ja.